Skal jeg starte? Ja, det synes jeg. Godt så. Ja. Vi har været sammen med René i efterhånden en del år, og vi er enormt glade for vores samarbejde med ham. Som man kan se, så har vi er to meget, meget travle mennesker, og det er også en af grundene til, at vi bliver nødt til at optage den her video. Vi har simpelthen ikke tid til at sidde og skrive noget ned. Og derfor så er det enormt dejligt med René, som er helt vildt selvkørende, og som laver et enormt vigtigt stykke arbejde for os. Han holder os opdateret med den nyeste viden inden for området. Han, som sagt, er enormt selvkørende, så han gør mange ting selv og briefer os om det, og vi er trygge ved, at der altid bliver leveret, og altid bliver leveret til tiden, og det er sindssygt ordentligt og grundigt, og super godt stykke arbejde, han laver. Så vi er meget tilfredse med arbejdet. Særligt, hvis vi skulle udpege en ting, så er det Renés punktlighed. Han er enormt omhyggelig også med, at vi opstiller vores KPI'er og de mål, vi har, hvad kan man sige, de ting, der ligesom er på dagsordenen, vi skal have lavet osv., det opstiller han i Trello-board, og så kan vi ligesom følge med. Det har vi både gavn af, når vi laver arbejde i samarbejde med dem, der nu laver vores hjemmeside, eller vores reklamebureau, er det også noget, der i den grad gavner. At der er struktur i arbejdsgangen. Ja. Og det er rigtig, rigtig fedt, at han har det. Ja, så faktisk en del af vores andre samarbejdspartnere, som også lærer godt af, når vi har René indover, så det er rigtig godt. Ja, og så insisterer han, selvom vi nogle gange også, selvom vi er travle, måske tænker, det gør vi ikke lige nu, eller så videre, så glemmer han det ikke. Og det kan lyde en smule irriterende, og det kan det da også være. Men det er jo fordi, at det i sidste ende er noget, der gavner ens virksomhed. Og derfor så tror jeg, at vi i hvert fald vælger at prioritere det før eller siden. Ja. Jeg tror, at det var det. Så kan I holde jer munter?